Her ser I stereolupen. Den består af nogle forskellige dele. Allerførst en knap her, som I ikke skal røre ved. Så er der en knap her på hver side. Den bruger man til at stille skarp med. Her har vi to okulare. Det er dem, man ser igennem, og den kan man justere. Tag ikke fat her. Rør kun hernede. Og lad være at røre ved glasset. Her har vi et objektiv. Objektiv bruger man til at bestemme, om man vil forstørre det 30 gange eller 10 gange. Hernede har vi to knapper. Den her knap, den laver lys, som lyser ned på dyret. Den anden knap laver lys, som lyser op igennem dyret. Så man kan vælge, hvorfor den man vil bruge. Stereoloop. Saltkar, som man bruger til at lægge dyrene op i, som man skal se på. En tændstik, en kuglepen eller en blyant, som man bruger, når man skal flytte dyret rundt i saltkaret for at se noget særligt. Køkkenrulle, som I skal bruge, hvis I skulle være uheldige at spille et vand på stereoloopen. Man kan tage billeder gennem stereoloopen med sin mobiltelefon. Det kræver lidt fingerfærdighed og tålmodighed, men så får man nogle fine billeder med hjem af det, man har set.